Med Aalborgs Stiftstidende i Berlin 1. Vestberlins nuværende status bedre løsning end alle fremsatte forslag. Så længe genforeningsproblemet ikke kan løses, siger Vestberlins regerende borgmester Willy Brandt i dette specialinterview til Aalborgs Stiftstidende om situationen i Berlin. Interviewet følges op af 3 artikler om tilstandene i både Øst- og Vestberlin, som vor udsendte medarbejder har fundet dem knap 4 måneder efter, at Ulbricht rejste sin skændselsmur. Ved Ole Sibbel. Berlin i december. Vi har vores allierede beskyttelsesmagters ord på, at de under ingen omstændigheder vil prisgive Berlin, og vi har deres tilsagn om, at de i værste tilfælde vil forsvare Berlin med alle midler. Khrushchev ved det, og jeg tror også, at han efterhånden har måttet lade sig overbevise af alvoren i de vestlige magters garantierklæringer fra Berlin. Jeg håber i hvert fald, at Khrushchev forstår at vurdere situationen realistisk, og ikke lader det komme til en frygtelig katastrofe, der vil ramme alle dele af verden lige hårdt. Det er det frie Berlins regerende borgmester Willy Brandt, der udtaler dette i et skriftligt interview til vores udsendte medarbejdere om situationen omkring Berlin og Tysklands problemet. Gang på gang i de senere år er vores øjne med ængstelse blevet rettet mod denne ulykkeligt delte by. Khrushchev har efterhånden skabt en permanent Berlinkrise for at få Vestberlin, der står som symbolet på vores frihed, omdannet til, hvad han kalder en fri stad. Uden tvivl med den bagtanke senere, hvis hans fristadsplaner går i orden, at kunne fremføre nye krav, der har til hensigt at absorbere det frie Berlin i Ulbrichts såkaldte Tyske Demokratiske Republik. Men hver gang Khrushchevs pres har været hårdest og mest ubarmhjertigt, har berlinerne med deres dygtige og handlekraftige regerende borgmester i spidsen vist deres ubøjelige vilje til ikke at ville lade sig underkaste kommunismens åg. På spørgsmålet, om han tror på en genforening af de 2 Tysklande, fortsætter Willy Brandt. Ja. Jeg tror på det, fordi jeg ved, at tyskerne i øst og vest ønsker genforeningen og også er beredt til at bringe de forsvarlige og nødvendige ofre hertil. Vi vil aldrig tabe dette mål af syne, også selvom det ikke kan nås i dag eller i morgen. Hvorledes mener de, vestmagterne skal forholde sig ved eventuelle forhandlinger med russerne om Berlin, og hvad vil efter deres mening være den bedste løsning på Berlin-problemet, hvis man må se bort fra en genforening? Jeg vil beklage, om de kommende forhandlinger med Sovjetunionen bliver indskrænket til kun at gælde Berlin. Vi har altid fordret, at hele det tyske spørgsmål skal bringes til forhandlingsbordet. Berlin-problemet kan efter mit skøn ikke behandles særskilt fra Tysklands-problemet, hvad der dog ikke udelukker, at man kan ordne visse aspekter af Berlin-problemet. Den bedste ordning for Berlin. Den forhåndenværende Berlin-krise har ikke sin årsag i denne bys status, fortsætter Willy Brandt. Den er alene udløst af det sovjetiske ultimatum af november 1958. I parentes bemærket, 10. november 1958 bekendte Khrushchev sig i en tale i Moskva til SED's krav, SED, Ulbrichts tyske enhedsparti, og forlangte en revision af Potsdam-overenskomsten, og den 27. november samme år fordrede Sovjet, at man inden for 6 måneder skulle gøre Vestberlin til en fri stad, hvad som bekendt endnu ikke er lykkedes. Parentes slut. Men jeg finder, at Vestberlins nuværende status er bedre end alle de forslag, jeg kender til et nyt retsgrundlag for byen. Besættelsesmagternes originære ret til tilstedeværelse i Berlin forekommer mig en umistelig bestanddel i vor frihed, indtil løsningen på det tyske spørgsmål foreligger. Khrushchev vil cementere. Tror de, at Khrushchev har andre hensigter med sit pres på Berlin, end blot at få en endegyldig afslutning på 2. verdenskrig, og har dette pres i en større sammenhæng noget at gøre med f.eks. presset på Finland? Det drejer sig for hr. Khrushchev åbenbart om mere end blot formelt at få gjort en ende på den 2. verdenskrig. Han ønsker på basis af den tyske deling at cementere tilstanden i Mellem-Europa folkeretligt. Aktionen i Finland skal efter hans sind have indvirkning på de øvrige nordiske lande. Kan stridighederne mellem Sovjet på den ene side og Kina-Albanien på den anden side få indflydelse på Khrushchevs holdning i Berlin-spørgsmålet? Næppe. Berlin lader sig ikke skræmme. Hvordan er berlinernes moralske habitus? Berlinerne lod sig ikke forskrække af blokaden i 1948, og de lader sig heller ikke afkøbe deres mod gennem de seneste tildragelser. Den berlinske befolkning har i mere end 12 år bevist, at den ikke vil lade sig bøje ind under et nyt diktatur, og derfor kan jeg heller ikke forestille mig, at det skulle lykkes de østlige magthavere nu at enervere berlinerne. Ansvaret burde bæres af alle. Hvad er deres mening om den nye forbundsstat? Er den stærk eller svag? Indbyggerne i Forbundsrepublikken valgte 17. september i år den 4. tyske forbundsstat. Derved mistede CDU-CSU det absolutte flertal, men er dog forblevet det stærkeste parti. Det foretrak en koalition
med FDP frem for en koalition med alle tyske partier, men med henblik på de betydningsfulde afgørelser, foran hvilke det tyske folk nu er stillet, tror jeg, at en koalition på bredere basis havde været bedre. I de skæbnespørgsmål, det drejer sig om, skulle alle partier være medbestemmende. Ansvaret burde bæres af alle. Vant til at respektere. Er forbundskansler Adenauer efter deres mening i stand til at føre en rigtig og aktuel politik i Berlinspørgsmålet? Den tyske forbundsdag har med flertal valgt Dr. Adenauer til forbundskansler. Jeg er vant til at respektere forbundsdagens afgørelser. Hvad siger de så til, at Adenauer til udenrigsminister har valgt en mand, Gerhard Schröder, som er tidligere medlem af Nazipartiet? De ved, at der selv i CDU har været stor modstand mod Dr. Schröders indsættelse på udenrigsministerposten. Men jeg synes, man skal give den nye udenrigsminister en fair chance. Vi skal stå fast sammen. Har de noget specielt at sige til danskerne? Jeg kan sige, at det ved de nuværende diskussioner omkring Berlin ikke blot drejer sig om de 2,2 millioner berliners frihed. Det drejer sig om Vesteuropas frihed og den frie verdens til enhver tid værende interesser. Jeg er dog sikker på, at vi vil få bugt med de vanskeligheder, der ligger foran os, hvis vi står fast om de idéer og tanker, der efter bitre erfaringer forbinder os med hinanden. Ole Sibbel.